Velkommen til Meet the Beat. I dag laver vi en græsk tzatziki, en delikat græsk dip, som jo kan bruges til alverdens retter. Hvis man laver pitabrød eller et eller andet lækkert krydret, så er tzatziki altså et godt supplement. Vi skal starte med at rive en agurk groft på den sådan grove side af et rivjern. Og når vi har revet vores agurk, så har vi denne her bunke tilbage, som vi faktisk skal have presset for væde, men først saltet. Og grunden til, at vi salter den, det er fordi, så kan vi trække væde ud af agurkerne meget nemmere. Fordi at salten jo suger væde til sig, eller hvad kan man sige, frigiver væde. Og når vi så presser her, så kan vi komme af med meget mere. Og det er også vigtigt for ikke at få sådan en sharpet tzatziki, som er helt vandet. Den skal jo gerne være lidt mere fast og reelt bare med agurkestykker og ikke agurkesaft. Så vi får presset denne her bunke agurk, og så er det ikke så meget, man har tilbage, fordi sådan en agurk består jo næsten kun af vand. Vi skal nu have rørt noget lækker fed græsk yoghurt op med denne her agurk, og vi bruger en 10%. Man kan selvfølgelig godt gå ned på en 2%, hvis man synes, at man vil gøre det fedtfattigt, men det bliver bare bedre og bedre, jo mere fedt der er i. Herefter vil vi knuse noget hvidløg. Vi bruger 5 store fed til den her portion, for det skal smage af hvidløg. Det er jo tzatziki, det er græsk, og så lugter det af hvidløg. Godt med friskkværnet peber, og vi siger godt med friskkværnet peber, for der skal rigtig meget i. Det skal give en rigtig god krydret smag her. Og så skal der tilsættes et lille nip sukker, for at afrunde og balancere og give lidt dimension, man ikke får alene med salt og peber. Og det vi godt kan lide at putte i vores tzatziki her på Meet the Beat, det er ground cumin, altså knust spidskomme. Det giver sådan et krydderi, som faktisk passer rigtig godt ind i det græske køkken, som jo er et middelhavskøkken. Og det runder også af, synes vi. Så vi serverer den her fantastisk fede tzatziki i en flot skål, og så kan den jo rigtig rulles ind i en shawarma-rulle eller et pita-brød, eller serveres til græske frikadeller eller et eller andet i den stil. Det er bare lækkert. Serverer eventuelt med lidt kørvel på toppen, så tager den sig altså pænere ud, og det er jo skønt om sommeren. Tak fordi I så med. Husk at subscribe til os her på YouTube og på Instagram, og vi ses snart igen i en ny film. Hej hej.